Vi har ikke så meget tilbage. Det eneste, jeg har, er den her... Kom nu. Det her flyvemaskine 3 ting. Jeg kan ikke helt se det. Jo, det er flyvemaskine. Ja. Jeg bor heroppe. Men nu skal jeg ned. Au. Zombierne har overtaget hele verden. Og jeg mener hele. Der er engang et lille sted, hvor de ikke er. Det er mit hus. Jeg svær, jeg har alt for overlev. Til den skyder. Jeg har min kniv. Og min økse. Men lige nu skal jeg bare lægge tingene. Og se om jeg kan få noget mad. Og noget drik. Der er noget her nu. Jeg vil ikke helt skade nogen, fordi min familie, mine venner, og det jeg holder af, er der jo. Og jeg vil ikke skade dem. Men jeg bliver nødt til det. Jeg bliver nødt til at redde verden. Det kræver. Så... Det eneste rum tilbage, det her. Der er faktisk meget sikkert her, men i meget. Herren der blev lukket af. Jeg ved ikke, hvorfor der er blevet lukket af, men grunden. Vi bliver nødt til lige at være sikre, så brænder det. Shit. Er det ved at være aften nu? Nogle er til at overleve, andre er ikke så gode. Nogle gange handler det bare... Jeg tror, at nu skal jeg gå med min pistol. Nej, det var en økse. Det var økse. Undskyld. Jeg skal bare ind i mit hus nu. Det var mit gamle hus, det her. Nej. Det var min bedste ven. Kom nu, luk. Lys. Kan jeg lige lukke garagen? Kan jeg ikke? Gå væk. Det er deres skyld, det hele. Vand. Det er også godt. En seng. Jeg skal bare have alle gardinerne rullet for. Hvorfor var det noget, det spejlet tog lige, det var det nu? Nå, jeg luk. Kan jeg pakke væk? Nej. Jeg har forsyninger nok, men... Fjernsynet virker. Men jeg bliver nødt til det. Er der nogen? Undskyld, hvis det er nogens familie, eller... Ikke ved mig. Bid for en zombie. Og ikke lige elstrøm. Og jeg tænkte lige om... Ej, er der ikke... Zombierne væk. Den zombie herovre. Jeg skal bare løbe.
Nej. Kom nu. Kom nu. Vi kan du. Ah. Rør mig og jeg. Så vi ting. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg... Nej. Jeg er blevet en zombie. Jeg vil ikke skade nogen. Jeg bliver nødt til. Kan du lade mig hjælpe? Kan du... Jørgen. Vand. Ja, jeg vil godt have vand. Jørgen, som vi er til far for alle. Jeg redder menneskeheden. Jeg ved godt, jeg er en zombie, og du er også en zombie. Kom nu. Jeg kan godt slå en zombie ihjel. Kom nu. Jeg vil ikke gøre det her mod menneskeheden, eller bare min familie. Kom nu. I er ikke mine venner. Det bliver I heller ikke. Er der i mindste noget lys? Det er helt sløret. Jeg bliver jo bare... Jeg kan ikke gøre noget. Nej, jeg vil ikke skade dig. Ram mig. Vent, er du en zombie? Aha. Vent, hvis han kan, så kan jeg også. Løb ikke. Jeg bliver nødt til det. Jeg er til far for alle. En kloak. En nør. Bare slå mig ihjel. Vi kan krydse og slå os sammen. Men du er halvzombie. Jeg ser syner. Jeg er halvzombie. Vi bliver nødt til at skynde os. Hvad skete der? Kan du ramme mig? Jeg er reddet. Men nok ikke mere. Løb. Kom så. Jeg skal bare løbe. Der er heller ikke mere skud. Kom nu. Jeg har brug for den. Min arm. Den tager alt for mig. Dø. Tør ikke mere for mig. Jeg er blevet bidt. Tør du det?
Jeg er blevet bidt. Politiet. Måske er der nogle mennesker. Vi to kunne gå over til politiet. Så, bid mig igen, at du får tæv. Men... Nå, okay. Undskyld, jeg tror lige, du var. Vi skal prøve at finde en vej ind, så vi ikke bliver bidt af en zombie, ligesom jeg nu er. Og jeg har mistet min fod og min hånd. Dø. Ja, jeg mister ikke flere ting, gør vel? Nu blev vi ikke henne, hvor jeg blev bidt henne. Ja. Kom. Det. Vi skal skynde os ind i den politi, zombierne kommer. Så kan vi måske finde nogen, der er i live. Skud. Zombie ting. Flere. Jeg er i live. Nej. Du bit mig. Jeg stikker det på spitorerne. Kan vi... Jeg har lige fået modgiften. Så skal jeg... Måske der er nogle 20 der i live. Han måske. Hallo? Nå, det er han ikke. Jeg har fået min hånd tilbage om mit fod, men... Jeg bliver nødt til at finde modgiften nu. Inden jeg bliver zombie for evigt. Luk op. Er jeg fanget? Vi... Hvor dårlige nyheder og andre zombier ting. Vi er fanget. Jeg vil ud med måltidsmanden. Jeg er en ude. Jeg vil ikke skade nogen. Jeg må skynde mig at finde modgiften. Dø. Jeg kan blive en helt zombie. Men... Kom så. Har lys. En gang. Herover. Klokke er måske... Hvis der er noget. Ild. Bilvaskilte. Der er ild. En kassevogn. Er der nogen herinde, der kan redde dig?
bliver nødt til det nu. Nu er det alvor. Jeg vil ikke skade nogen, så jeg vil ikke være zombie. Måske kunne jeg finde modgiften. Kom nu, løb hurtigt. Kom nu, er der ikke et sted. Tankstation. Jeg har gået så langt, at nu har jeg fundet en tankstation. Døren er låst. Hallo, er der nogle levende personer? Så løb. Jeg er nemlig en zombie. Og vi kan bare røre jer. 65 inden. Nævne. Kom nu. Jeg kan godt løbe hele vejen derover. Jeg er træt. Jeg vil bare håber, der er en seng. Når jeg kommer derover, så håber jeg. Hvad er det? Er der nogen i bilen? Hallo? Hallo? Der er lys. Og det ville være godt, hvis jeg kunne tage lyset. Måske har jeg noget i min... Nej, der har jeg ikke engang i tasken. Kom nu. Hallo, er der nogen inde i bilen? Jeg vil hjælpe. Håber I kunne lide den her video. Hvis I vil se en til video af den her, så husk at like. Og hvis den får 15 like, kommer der en til video af den her par 2. Så ja. Ellers så ses vi bare til næste video, og husk at like og subscribe.